Danmark skal satse hårdt på velfærdsteknologi, det mener handels- og investeringsminister Pia Olsen Dyhr fra SF, og hun bakkes op af erhvervsorganisationen DI. Et regulært eksempel på brugbar velfærdsteknologi finder man på Bornholms Hospital, hvor en ny stol har gjort livet lettere for både patienter og personale. En investering, som hospitalchef Kurt Espersen er begejstret for. Plejepersonalet oplever, at det er blevet nemmere at forflytte patienterne. De føler sig mere sikre i det. Man gør ikke så meget brug af nogle tidskrævende hjælpemidler, så som en lift. Patienterne føler, at der er en større komfort ved den her situation. Og så sidst men ikke mindst, så har vi kunne reducere vores arbejdsskader ganske betragteligt. Fra 10 skader, der havde med forflytninger at gøre i 2008, til 0 i 2010. Bornholms Hospital har investeret i en ny stol, der hjælper personalet hver gang en patient skal i bad eller på toilet. Det sparer hospitalet 1,1 millioner kroner hvert år i arbejdstid, fordi en medarbejder nu kan gøre det, to eller tre medarbejdere før måtte samarbejde om. På landsplan kan sygehusene spare 1,2 milliarder kroner over en 8-årig periode, hvis de investerer i netop den løsning. Det viser en rapport fra Teknologisk Institut. Og danske producenter af velfærdsteknologi er anerkendt verden over for at levere velfærdsteknologi til sygehuse og hjemmeplejen. Men hvis de ikke for alvor har succes i Danmark, er det svært for dem at overbevise kineserne og amerikanerne om, at de skal købe netop deres produkter. Det siger administrerende direktør i Boringia, Henrik Kofod, der har leveret de såkaldte badebækkenstole til Bornholms Hospital. Vi har et forspring i Danmark, som er særdeles interessant. Det er, at det tillidsfulde samarbejde, der er mellem danske producenter og sundhedssektoren, det er helt unikt. Og det sætter også i stand til at udvikle løsninger baseret på brugerdreven innovation, som giver sit forspring i forhold til konkurrenterne, set på de nærmeste markeder og de nærmeste lande. Og det forspring, det skulle vi egentlig gerne udnyttes til, at det bliver dansk velfærdsteknologi, der sætter dagsordenen på de store markeder i årene fremover. Altså det vil sige Europa, Nordamerika og BRIC-landene. Vi har et forspring nu, men det er nu, vi skal i gang. Og der vil blive investeret i velfærdsteknologi i alle landets regioner, kommuner og i de nye supersygehuse, hvis det står til handels- og investeringsminister Pia Olsen Dyhr fra SF. Hun har velfærdsteknologi som en af fem brancher, hun som minister vil give vind i sejlene. I næste uge sætter hun sig sammen med producenterne for at drøfte, hvordan vi gavner chancerne for eksport bedst muligt. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at kommuner og regioner så hurtigt som muligt kommer i gang med at bruge velfærdsteknologien. Og jeg vil selvfølgelig tage kontakt til dem for at spørge, hvordan vi kan gøre det her smartest muligt, så vi sikrer dansk eksport. Handels- og investeringsminister Pia Olsen Dyhr mener, at eksporten til de store markeder har størst chance for at komme i hus, hvis Danmark kan vise velfærdsteknologien frem i drift så mange steder som muligt. Jamen, jeg mener bestemt, at vi skal bruge det danske velfærdssystem som et vindue i forhold til de her teknologier. Vi skal blandt andet også bruge det, når vi bygger de nye supersygehuse, hvor vi så kan vise det som udstillingsvinduer til resten af verden. Der skal vi tænke innovativt og bruge de nyeste teknologier og ikke vente på, at de første afprøver alle andre steder. En rapport fra Rambøll viser, at man i den danske ældrepleje kan spare 2,9 milliarder kroner over en 10-årig periode, hvis man bruger loftsløftere i alle kommuner samt bækkenbadestolen, som de bruger på Bornholms Hospital. Aarhus, Odense og Slagelse har som forsøgskommuner investeret i den teknologi. Mette Rose Skaksen, branchedirektør i DI, mener, at det kun kan gå for langsomt med at få teknologien indført i landets øvrige kommuner og regioner. Hun mener, at det er en opgave for ledelserne på sygehuse og hjemmeplejen at investere i velfærdsteknologiske hjælpemidler, så det bliver så effektivt som muligt i driften. Hvis vi formår at få det her etableret ind i den almindelige drift i kommuner og på sygehuse eksempelvis, så vi har noget at vise frem for udlandet, jamen så tror jeg, vi har en af de brancher, der kan være med til at sætte gang i juni igen herhjemme. Hospitalschef Kurt Espersen fra Bornholms Hospital mener, at de penge, danske sygehuse, kommunale hjemmeplejer og plejehjem bruger på velfærdsteknologi, vil blive betalt tilbage. Men kun på én betingelse. Jamen det er selvfølgelig, at man får undervist og trænet personalet i brugen af de nye hjælpemidler. For uden det, så vil et nyt hjælpemiddel bare få lov til at stå og samle støv. Lande som Kina og USA bliver de kommende år også langt flere ældre medborgere, og det øger selvsagt potentialet for velfærdsteknologien, siger handels- og investeringsminister Pia Olsen Dyhr. Det var Andreas Just, der havde lavet det her indslag, og klokken blev 19 minutter i 7.